folket skal sige amen. Forbandet være den, der har samleje med sin fars hustru, hvor han løfter sin fars kappeflig, og hele folket skal sige amen. Forbandet være den, der passer med et dyr, og hele folket skal sige amen. Forbandet være den, der har samleje med sin søster, med enten hun er datter af hans far eller hans mor, og hele folket skal sige amen. Forbandet være den, der har samleje med sin svigermor, og hele folket skal sige amen. Forbandet være den, der i det skjulte slår sin næste ihjel, og hele folket skal sige amen. Forbandet være den, der lader sig bestikke til at slå et menneske ihjel og udgyde uskyldigt blod, og hele folket skal sige amen. Forbandet være den, der ikke holder ordene i denne lov i hævd og følger dem. Og hele folket skal sige amen. Hvis du adlyder Herren, din Gud, og omhyggeligt følger alle hans befalinger, som jeg giver dig i dag, vil Herren, din Gud, ophøje dig over alle jordens folk. Alle disse velsignelser skal komme over dig og nå dig, hvis du adlyder Herren, din Gud. Velsignet vær du i byen, og velsignet vær du på marken. Velsignet vær frugten af din moderliv, og frugten af din jord, og frugten af dit kvæg, dine oksers afkom og dine fårs tillæg. Velsignet vær din kurv og dit dejetro. Velsignet vær du, når du kommer hjem, og velsignet vær du, når du går ud. Herren vil slå dine fjender foran dig, som rejser sig imod dig. Ad en vej rykker de ud imod dig, men af syv veje skal de flygte fra dig. Herren vil befale velsignelsen at bo hos dig i dine forrådskammer og i alt, hvad du har erhvervet. Og Herren din Gud vil velsigne dig det land, han vil give dig. Herren vil bekræfte dig som sit hellige folk, sådan som han har tilsvoret dig. Hvis du holder Herren din Guds befalinger og vandrer ad hans veje, så alle jordens folk for at se, at Herrens navn er nævnt over dig og må frygte for dig. Herren vil give dig frugt af dine moderliv, frugt af dit kvæg og frugt af din jord i overflod. I det land Herren lovede dig. Herren vil give dig frugt af dine moderliv, frugt af dit kvæg og frugt af din land. I overflod i det land, Herren lovede dig, dine fædre, at give dig. Herren vil åbne sine gode forrådskammer himlen for dig og til rette tid. Give dit land det regn, det behøver, og velsigne al din gerning, så du kan låne ud til mange folk, der ikke selv skal låne. Herren vil gøre dig til hovedet, ikke til hale. Du vil stadig komme højere op, ikke længere ned. Hvis du lytter til Herren, din Guds befalinger, som jeg giver dig i dag, og omhyggeligt følger dem, så du ikke viger til højre eller venstre fra noget af det, jeg i dag befaler jer at følge andre guder og dyrke dem. Men hvis du ikke adlyder Herren din Gud og omhyggeligt følger alle hans befalinger og love, som jeg giver dig i dag, så skal alle disse forbandelser komme over dig og nå dig. Forbandet vær du i byen, og forbandet vær du på marken. Forbandet vær din kurv og dit dejetro. Forbandet vær frugten af din moderliv og frugten af din jord og dine oksers afkom og dine fårs tillæg. Forbandet vær du, når du kommer hjem, og forbandet vær du, når du går ud.
Herren vil sende forbandelsen, rædslen og truslen over dig og over alt, hvad du erhverver, og alt, hvad du gør, til du hurtigt er tilintetgjort og gået til grunde, fordi du svigtede mig med dine onde gerninger. Herren vil lade pesten klæbe til dig, til den har udryddet dig fra det land, du skal ind og tage besiddelse. Herren vil ramme dig med svindsot, feber, feberglød og feberhed, med tørke, kornbrand og rust. Det skal forfølge dig, til du er gået til grunde. Himlen over dit hoved skal blive til bronze, og jorden under dine fødder til jern. Herren vil forvandle den regn, dit land behøver, til støv og aske. Fra himlen skal den komme ned over dig, til du er tilintetgjort. Herren vil slå dig foran dine fjender. Ad en vej rykker du ud imod dem, men ad syv veje skal du flygte for dem. Du bliver til rejse for alle jordens kongeriger. Dine lig skal blive til føde for alle himlens fugle og jordens dyr. Ingen skal jage dem bort. Herren vil ramme dig med Egyptens udslæt og bylder og skab og fnat, som du ikke kan blive helbredt for. Herren vil ramme dig med sindssyg, blindhed og vanvid, så du må famle dig frem med højlys dag som den blinde i mørken, uden at nå dit mål. Du bliver undertrykt og udplyndret den eneste dag, uden at nogen kommer dig til undsætning. Hvis du bliver forlovet med en kvinde, skal en anden mand tage hendes mødom. Bygger du et hus, skal du ikke komme til at bo i det. Planter du en vingård, skal du ikke komme til at tage den bro. Din okse bliver slagtet for øjnene af dig, uden at du får noget af den at spise. Dit æsel bliver røvet fra dig, uden at du får det tilbage. Dine får bliver overgivet til dine fjender, uden at nogen kommer dig til undsætning. Dine sønner og døtre bliver overgivet til fremmede folk. Du ser længselfuldt efter dem hele tiden, men er magtesløs. Frugten af din jord og udbyttet af din slid bliver et af et folk, du ikke kender. Du bliver undertrykt og mishandlet hver eneste dag. Du bliver vanvittig efter dine øjne for at se. Herren vil ramme dig på knæerne og lårene, ja, fra iset til fod med underartede byller, som du ikke kan helbredes for. Både dig og den konge, du indsætter over dig, vil Herren føre bort til et sted, som hverken du eller dine fædre har kendt. Og der skal du dyrke andre guder, guder af træ og sten. Du vil blive til gru og spot og spe i alle de folk, Herren fører dig til. Selvom du sår meget korn på marken, kommer du kun til at høste en lille smule, for græshopperne ved det. Planter du vingård og dyrker dem, kommer du ikke til at drikke eller oplære vinen, for ormene vil fortære druerne. Har du oliventræer i hele dit land, kommer du ikke til at salve dig med olie, for dine oliven falder af. Får du sønner og døtre, får du ikke lov at beholde dem, for de skal gå i fangenskab. Alle dine træer og frugten af din jord skal insekter erobre. Den fremmede, der bor hos dig, skal hæve sig højere og højere over dig, og du skal synke længere og længere ned. Han skal låne ud til dig, men du skal ikke låne ud til ham. Han skal blive hovedet, og du skal blive hale.
Alle disse forbandelser skal komme over dig. De skal forfølge dig og nå dig, til du har tænkt det gjort, fordi du ikke adlød Herren, din Gud, og holdt de befalinger og lov, han gav ham. Og de skal tjene dig som tegn og varsel hos dig og din slægt til evig tid. Du undlod at tjene Herren, din Gud, med glæde af Herrens lyst, fordi han havde rigeligt af alt. Derfor skal du trælle for den fjende, Herren sender imod dig, under sult, tørst og nøgenhed og mangel på alt. Han vil lægge et jernåg på din nakke til dig, så han får dig tilintetgjort. Så det er meget hårde ord, så den Gud der i det gamle testament, det er altså en hård fyr. Det er en fyr, der bare er vred, og folk skal dø og sådan. Så det er så, hvis jøderne ikke overholder alle de her regler her, og holder Gud som deres herre, så bliver de ramt af al verdens elendigheder. Af byler og ulykker og alle mulige ting. Og pest og alt muligt. Men det er også, vi er også sidste. Så det er sådan en advarsel af, hvis man ikke overholder den her Moselov. Det der, så bliver man ramt af al verdens ulykker. Og undergang og modgang og pest og sult og kolera og alt muligt. Og alle ens ting skal smadre, man skal gå til grunden og blive forfulgt af uheld til ens dags ende. Lad os læse videre der. Herren skal rejse et folk. Herren skal rejse et folk fra det fjerne imod dig, fra jordens ende kommer det. Ligesom ørnen, der slår ned et folk med sprog, du ikke forstår. Et folk med hårde ansigter, som ikke tager hensyn til gamle og ikke viser barmhjertighed mod unge. Det skal æde frugten af dit kvæg og frugten af din jord, til du er tilintetgjort. Det skal ikke levne dig noget korn, vin eller olie, ej heller din okses afkom eller din fors tillæg til det, du har fået det ud. Det er simpelthen russerne, de snakker om. Det er simpelthen, hvad russerne kommer der til Israel. Så det er simpelthen Rusland, der angriber Israel engang måske. Sammen med Iran. Herren skal rejse et folk fra de fjerne mod dig, fra jordens ende kommer det, ligesom ørnen, der slår ned. Et folk med sprog, du ikke forstår. Et folk med hårde ansigter, som ikke tager hensyn til gamle og ikke ligesom barmhjertet mod unge. Det skal æde frugten af dit kvæg og frugten af din land, af din jord, til du har tilintetgjort. Det skal ikke levne dig noget korn, vin eller olie, ej heller dine oksers afkom eller din fors tillæg, til der har fået dig uryddet. Det skal belejre dig i alle dine byer, indtil dine høje, stejle mure, som du satte din lid til, er faldet i hele dit land. Ja, det skal belejre dig i alle dine byer overalt i det land, Herren din Gud har givet dig. Så du æder frugten af dine moderliv, kødet af dine sønner og døtre, som Herren din Gud har givet dig i den nød og trængsel, din fjende forvolder dig. Den sarteste og mest forventede mand hos dig skal se skævt til sin bror og til sin kone. Nu til lige have noget at drikke, så læser bare, hvad der står. Så det er noget lyder noget mærkeligt noget meget af det, når vi her i 2024, må du hvad der står. Så jeg vil godt læse gamle testament af Toren, står jeg begynder at tage og begynder at læse Koranen op, eller sådan. Hvis jeg kommer til at sige et andet negativt om Koranen, jeg vil ikke sidde og sige en masse negativt om Toren. Det er en hellig bog for mange millioner mennesker, så også for kristne, så
Men altså meget, der står der, det lyder jo gagag. Det lyder jo helt gagag her i vores år 2024. Så der er også ting i den moderne jødedom, det er jo ikke alting i fortolkning. Turen bliver fortolket på alle mulige måder, og så det er jo her, og den moderne jødedom har jo ikke mange af de ting der. Jeg skal lige have noget at drikke, fordi jeg vil blive hæs. Nu går jeg måske nødt til at stoppe, fordi jeg kan ikke, jeg vil blive gammel. Jeg har problemer med min stemme også. Så man er kommet lidt videre. Jeg tror ikke, vi når ikke, for jeg har ikke energi til det nu. Jeg også gerne lave noget andet i dag. Så må jeg lige læse. Jeg gider ikke læse. Jeg læser altså ikke det der kapitel forfra. Så jeg kan lige sige det der forfra igen. Nu er det det der kapitel færdigt. Så jeg skal lige ud og lens. Nej, meget af det lyder jo helt gagagt, men nu læser hvad der står. Jeg kommer lige om en minut. Lad os så læse videre. Men noget af det lyder jo helt gagag her i 2023, men det er fordi teksten er 3-4.000 år gammel. Det er sådan noget oldtidstekst, der er skrevet lang tid siden, 3-4.000 år siden. Det var jo så nomade, det var sådan nogle nomadefolk, hvor de havde dyr. De havde foravl og dyr, de holdt dyreflok og landbrug. Så mange af de der, og det er derfor så mange beskrivelser af alle de der dyr, for hvad de skal gøre, hvilken dyr er uren, hvilken dyr man ikke må spise. Det er jo sådan oldtidsfolk, der har haft nomader, ved sådan noget. Ja, kvæbrug, de havde dyrbrug, altså oprettet dyr. Altså haft dyr, de har avlet dyr, dyreavle, ved ikke, man kender sådan ting. Som har haft dyreflokke, får og alle mulige. Det er nok ikke kameler, eller urent dyr, så de har ikke haft kameler. De har så haft
Får og geder og andre slags køer og sådan noget, okser og sådan nogle ting. Kameler er jo så urent dyr i jødedommen, så de er nok jirkaf, kameler og dromedarer, ligesom araberne nok. Så de har så nok brugt, de har nok haft dem, jo de har haft dem som transportdyr, de har brugt dem til at transportere dem, de må ikke spise dem. De har haft dem som til at ride rundt på. Nogle står også biler her. Så det er for meget teksten er noget at gøre med deres dyr. Hvad der sker med dem, hvordan man gør, hvordan man, når de laver skade på hinandens marker og dyr og alle mulige ting. Og alle de der forskellige mange offer. Nej, nu kommer jeg til sumerende, tror jeg det hedder. Sumerende er noget af det ældste tekst, man kender. Ældste skrift, ikke? Det er fra en civilisation, der hedder sumerende, som jeg også har læst om. Så de har også, der er fundet tusindvis, 10.000 af sådan nogle lærtavler for sumerende. Et gammelt oldtidsfolkeslag. Så. Lad os læse klokken 20.02. Så er det kommet videre i en kapitel, jeg må læse færdigt. Jeg tror ikke, bliver færdig i dag. Fordi det er sådan nogle kæmpe lange, monsterlange kapitler. Med 100 vers eller sådan noget. Så jeg gider ikke så meget mere i dag. Jeg må læse videre der. Gør det færdigt, jeg gider ikke læse det forfra. Så er næsten til vers 58. Så, og det er jo sådan nogle, det er sådan nogle afsluttende tekst. Vi er snart færdig med at læse hver kapitel 28, og der mangler lige kapitel med når. Jeg har ikke energi til at læse det sidste, tror jeg. Kan der ikke nå, der er ikke strøm nok på kameraet. Jeg skal lige have den sidste tår cola. Så det går, hvad vi lige kan nå med næste kærlighed. Ikke hvis det er sådan lange, hvis det er sådan nogle lange kapitler med 100 vers. De næste kan vi ikke nå det. Så jeg vil hellere læse noget af det andet. Jeg vil hellere læse alle de der kongebøger, dommerbøger, alt det der, og alle de der profeter og sådan noget, det er mere spændende at læse end lige det der. Hvis du ikke omhyggeligt følger alle denne lovs ord, som står skrevet i denne bog, og frygter det herlige og frygtindgydende navn Jahve, din Gud, så vil Herren ramme dig og din slægt med usædvanlige hårde slag, med kraftige og vedvarende plager og med svære og vedvarende sygdom. Alle Egyptens sygdomme, som du gruer for, vil han påføre dig, og de skal klæbe til dig. Også enhver anden sygdom og plage, som ikke er nævnt i denne lovbog, skal Herren bringe over dig, til du er tilintetgjort. Hvor I før var talrige som himlens stjerner, skal der kun være nogle få tilbage, fordi du adlød Herren din Gud. Som Herren før glædede sig over jer og ville jer det godt og gjorde jer talrigt, sådan skal Herren nu glæde sig over at udrydde jer og tilintetgøre jer, og I vil blive rykket op af den flod, som du skal ind og tage i besiddelse. Herren skal spredes jer blandt alle folkene over hele jorden,
og der skal du dyrke andre guder, som hverken du eller dine fædre har kendt guder af træ og sten. Det er den store dispora, jorden blev spredt over hele jorden i 2000 år, indtil de kom tilbage til Israel igen nu, efter 18. verdenskrig. Herren skal sprede jer blandt alle folken over hele jorden, og der skal du dyrke andre guder, som hverken du eller dine fædre kendt. Guder af træ og sten. Hos de folk skal du ikke få ro, og din fod skal ikke finde hvile. Herren skal give dig et uroligt hjerte, udslukte øjne og et ængsteligt sind. Dit liv skal hænge i en tråd. Du skal være bange nat og dag, og ikke være sikker på dit liv. Om morgenen siger du, gid det var aften. Om aften, gid det var morgen. Så stor den rædsel vil fylde dit hjerte over det, din øjne får se. Herren skal føre dig tilbage til Egypten på skibet af den vej, jeg lovede, du aldrig skulle se igen, og der skal I udbyde jer selv som tralle og tralle, altså trallede slaver, tralle og trælkvinder til jeres fjender, men ingen vil købe jer. Det var ordene den pagt, Herren befalede Moses at slutte med israelitterne i Moabs land, udover den pagt, han havde sluttet med dem ved Horeb. Så det er simpelthen en advarsel, hvis man ikke overholder det her, så bliver man altså ramt af alverdens ulykker. Så fortsætter nok resten af, at hvis man ikke overholder det der, så bliver man altså simpelthen af Herrens forbandelse for at bryde pakten. Moses kaldte hele Israel til sig og sagde til dem, I har selv set alt, hvad Herren gjorde for øjnene af jer i Egypten mod Farao og alle hans hoffolk og hele hans land. De store prøvelser, du selv har set, og de store tegn og under. Men indtil den dag i dag har Herren ikke givet jer hjerte til at forstå, øjne til at se og øre til at høre. Jeg lod jer endda vandre 40 år i ørken, uden at jeres klæder blev slidt i laser og faldt af jer. Og uden at dine sandaler blev slidt op og faldt af dine fødder. Brød fik I ikke at spise, og vin og øl fik I ikke at drikke, for I skulle forstå, at jeg er Herren jeres Gud. Så kom I til dette sted, og da kong Sihon i Hesbon og Bashans konge og Bashans konge og rykkede ud til kamp imod os, slog vi dem. Vi tog deres land og gav det i eje til Rubenitterne, Gaditterne og halvdelen af Manassitternes stamme. Så følte der omhyggeligt denne pagt ord for. Så følg da omhyggeligt denne pagts ord, for I må have lykke med jer alt, hvad I gør. I står i dag alle sammen for Herrens, jeres Guds ansigt, jeres stammehøvding, jeres ældste og jeres skriver, alle Israels mænd. Jeres kvinder og børn til lige med de fremmede i din lejr, både dine brændehugger og dine vandbær. Du skal træde ind i Herren, din Guds edspagt, som Herren, din Gud, i dag sluttede med dig. Så han i dag kan bekræfte dig som sit folk og være din Gud, sådan som han har lovet dig. Som han har tilsvoret dine fædre Abraham og Isak og Jakob. Det er ikke med jer alene, jeg slutter denne edspagt. Men både med dem, som er her hos os og i dag står for Herren, vores Guds ansigt, og med dem, som ikke er her hos os i dag. I ved jo, at
vi boede i Egypten, og at vi drog igennem de folkeslags lande, som I har draget igennem. I så deres ægle guder og deres møguder af træ og sten, af sølv og guld. Der må hos jer ikke være nogen mand eller kvinde, slægt eller stamme, som i dag vender sit hjerte bort fra Herren, hvor Gud og